Okay. Vi går en tur ned til gadekæren. Nej, Carla, du skal ikke med i dag, for vi skal ned i brugsen. Ikke også? Og du må ikke stå alene ude foran brugsen. Hej, hej, skat. Jeg lukker lige. Gjorde du? Ej, det er nok en gammel julekugle. Vil du ikke lige lægge den der igen? Nej. Det er nok en gammel julekugle, Sofia. Ja, kan du lige lægge den på plads? Så tag mig i hånden, ikke? Så går vi over til gadekæret. Ej, hvor er det dejligt vejr. Her, det er vores stråtækte hus, vi bor i. Det er så dejligt vejr. Jeg sagde, at jeg behøver at hue på. Og se mit påskebord. Kan du se påskeliljerne er ved at springe ud? Se, det er is, det her. Er det? Men prøv at se vores påskeblomster er ved at springe ud, Sofia. Er det ikke hyggeligt? Og det er Sofias værelse, I kan se der. Ja. Og se vores postkasse. Er den ikke sød, men det er flat? Det er Riviera Mason. Ja, undskyld, jeg hele tiden nævner det brand, men jeg elsker det bare. Så. Og det er vores hyggelige hus. Og nu skal mig og Sofia lige over på den anden side derovre, for der er gadekær. Men vi skal lige se os godt for, Sofia. Kommer der nogen? Nej. Så går vi over. Du må gerne skrive, hvor I bor henne. Ej, det er nok ikke så godt. Fansen skriver, hvor de bor. Man må ikke sådan skrive sin adresse på nettet, Sofia. Det er ikke så godt. Nej, det kunne du ikke vide. Så, du viser vejen til gadekæret. Ja, det er bare dejligt vejr. Så smukt. Vi har godt af at komme ud og få noget motion og noget luft. Og jeg har faktisk lovet Sofia, at vi skal ned og købe noget is. Jeg har et eller andet flip med is for tiden. Jeg har ikke. Jeg skal ikke have is i dag. Jeg prøver lige at være lidt sund igen. Men prøv lige at se alle de der erantis. Er der is på vandpytterne? Ej. Og prøv at se det idylliske hus derinde. Jeg synes simpelthen, det er så idyllisk. Og derovre ligger gadekæret. Er det ikke bare hyggeligt? Jamen, det er nok, fordi solen har ikke tøjet isen op her, skat. Det kan jeg godt. Ej, det minder mig om dengang, jeg gik ud på isen. Kan du huske det? Dengang her i vores trailer på vores kanal, der gik jeg lige gennem isen en gang. Ej, du kan ikke dø i den. Det er en vandpytskat. Du kan ikke drukne i den. Du må ikke gå ud på gadekæret, vel? Men der sker ikke noget her. Ej, prøv herovre, Sofia. Her, der er det sjovt lige at prøve. Ej, det ligner nærmest glasskov. Ej, shit, der er glat. Er der? Ja. Jeg går efter dig. Det er faktisk ret sjovt at gå på. Ej, shit, der er glat. Men det er ligesom glasskov, ikke? Meget sjovt. Solen har ikke helt kommet herovre endnu. Pas på øjnene, skat. Du slår det der isstykke op i øjnene, ikke? Jeg skal altså lige prøve at stå her. Ah. Sofia, hun synes, det er sjovt. Og nogle gange må jeg lige have fat i Sofia og sige, nu skal vi lige ud og gå en tur, Sofia. Sofia elsker at være derinde og se tegnfilm, og det går ikke. Hun skal også ud af luft. Må jeg se? Jeg var lige ved at glide. Åh ja. Ja, bare pas på, at du glider. Men det er, fordi solen har ikke været der endnu. Der er nok rigtig glad, Sofia. Det er en helt skøjtebane. Men ej, hvad er det dejligt i solen, var. Dejligt med sol og forår. Jeg elsker, når alt sidder op, og det er blevet sol og forår, og det er bare skønt. Det synes jeg. Nå, Fia, kom. Går vi lidt ned mod gadekæret, ikke? Spørg ikke, du står på hovedet. Så, jeg går efter dig.
Så kommer Malle hjem fra skole lige om lidt. Det var ikke mere en times tid, før Malle kom hjem fra skole, så leger jeg med E og Sofia sammen. Så det er jo ikke så meget, jeg skal underholde Sofia, fordi så kommer Malle hjem. Hvad siger du? Åh, men du må ikke gå ud, skat. Jeg kan skæmme. Åh, men du må endelig ikke gå ud, fordi så rører du altså igennem. Hvor er der smukt og stille her ved gadekæret. Jeg kan se, at det er sandt med is helt her til, hvor man godt skøjt på den. Nej, i hvert fald ikke nu. Den far prøver det, så den så står jeg. Ja, men så skal det være meget, meget, meget frostvær. Må jeg se? Nå, det er den vandpyt, du brugte sidst. Ja, men det har nok også været frostvær i nat, Sofia. Jeg tror faktisk stadigvæk, det er koldt om natten og koldt tidligt om morgenen. Nu er det jo rigtig skønt og varmt, så nu tror jeg faktisk, jeg vil åbne min jakke lidt. Jeg glæder mig til, at vi kan få havemøblerne frem og badebassinet til sommer. Det bliver bare så lækkert. Ej, Sofia. Skal du tisse, så du går og holder dig? Nej. Nå. Det lyder sjovt. Sofia, det er ved at tø. Sofia, du synker. Gå lige ud af vandpytterne, ikke? Du går igennem støvlerne. Sofia, ej shit, der var meget vand. Lad os gå lidt videre. Kom, tag mig ham. Nej, men så kom, Sofia. Sofia, ikke ned i vandet med støvlerne. Kom. Vi skal også have brusen, jo, og købe rugbrød og toastbrød, og jeg lover dig, vi køber is, ikke? Sofia, kom. Skal vi gå lidt videre, skat? Ej, prøv at se derovre med vintergækkerne. Der er mange. Kom, skat. Jeg er bare glad for vejret, så godt. Og ja, den tror jeg er helt tød op, Sofia, fordi solen har jo været fremme. Prøv at se ramtisserne og vintergækkerne derinde. Er det ikke flot? Pas på, skat. Åh nej. Den skal du ikke gå ud i, Sofia. Mega vandpyt. Men slet ikke ud i gadekær. Det er farligt, for der er dybt. Den her skovlen, den må man gerne gå på. Kan man drukne sådan her? Nej, du kan ikke drukne. Men du kan godt få sop i. Du kan nok godt få våde strømper, jo. Ja. Hold da op. Der er mange vandpytter hernede, hva'? Jo. Der sker ikke noget, skal jeg? Det er bare en vandpyt. Det eneste, man ikke må, det er, at man må ikke gå ud på... Ej, jeg glider, Sofia. Hvordan kunne du gå på den? Jeg tror, jeg bræser igennem, fordi jeg var mere end dig. Se. Jeg kan høre det. Det lader vand. Ja, men det er, fordi jeg bræser igennem. Fordi jeg var mere end dig, skat. Jeg laver is. Jeg laver is. Du laver vand.
Nå, Sofia, vi skal over i brusen nu. Man skal stadigvæk lige passe på, ikke? Der er ikke dybt, det er bare en vandpytskat, der sker ikke noget. Men kan du lige kigge og sige hej hej? Hej hej!